Nå, Karen, så er det dagens forside, og vi to, vi står for den. Hvad har du? Ja, jeg tænker, om vi måske skal prøve at knække den uden at bruge det hemmelige våben. Det tvivler jeg på, vi kan. Men værsgo. Jeg har bare virkelig, virkelig svært ved at komme over det sidste, så... Ja, nu må vi se. Hvad har du til? Jamen, jeg har... Kom. Okay, jeg har en plastvirksomhed i Midtjylland, har hældt giftstoffer i en brøndboring i årevis. Mindst 8 personer er alvorligt syge. Ja. Det er godt. Det er god journalistik, det er god historie. Vi kan have nogle kvinder, vi kan have nogle børn, hospitaler. Men hvis kone og så videre. Grædebørn, kan vi få nogle grædebørn? Ja. Godt, perfekt. Sikkert. Ja, udlandet, hvad har vi der? Ja, der har vi, at CIA tror, Iran har bomben. Bomben? Ja. A-bomben? Perfekt. Ja. Super historie. Har vi folk dernede? Kan vi få folk dernede? Ja. Perfekt. Super historie. Verden går under, verden er truet, vi skal have en frelse osv. Det er perfekt. Nej, jeg tør ikke. Nej. Jeg kan ikke. Jeg tager døren. Nej, det gør du ikke. Jeg kan ikke sætte. Nej, det gør du ikke. Jo, jeg gør. Nej, det gør ikke. Ja. Værsgo. Hej. Ja. Nå, så har vi sgu balladen. Ja, nu er han her igen, den unge mand, der stiller alle de svære spørgsmål. Skal du have en småkage? Så til du skammer dig. Jo, tak. Tak. Ja, det må vist være godt. Skal også lige være plads til nogle karbonader med sovs, ikke? Ja, masser af sovs. Og sur skal der også være plads til, ja. Det skal der nemlig. Jeg har dagens forside, eller for i morgen. Gift i grundvandet. Hvad her? Nej, Midtjylland. Gud for fanden, du må sgu da ikke skræmme mig sådan. Du bliver sgu da helt bange. Det må de sgu selv ligge og rode med derovre i Aalborg. Midtjylland, ikke Aalborg. Ja, eller Saxkøbing, eller hvad fanden det nu hedder alt sammen. Ikke? Ja, altså der er 8 personer, som er meget, meget sårede og måske livsfare. Er de kendte? Er der nogle lækre kællinger imellem? Så ja. Nu stopper du. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, de er kendt, og jeg ved ikke, om de er lækre. Så er vi jo ikke interesseret, vel? Nej. Okay, godt. Vi prøver det næste. Iran tester A-våben. Jeg sagde jo, vi skulle aldrig lukke dem ind i EU. De er ikke med i EU. Nej, men så længe de ikke kommer herop, ikke? Men det er ikke, fordi vi har noget imod krydder og mad, vel? Vi putter da også kanel på grøden. Vi er jo ikke helt usiviliserede. Men du må sgu da for fanden have noget interessant at skrive om. Ja. Karen! Karen! Ja. Jeg tror lige, vi skal have lidt hjælp, så vi kan komme over målstregen. Ja, det sagde hun sgu også i går. Jeg skulle lidt i bukserne. Prøv ned i mappen. Ja, nå ja, selvfølgelig. Sådan, mande. Ja. Så har vi... Nåle forlænger dit liv. Annie tør. Akupunktør du! Nu stopper I fame og passer på med de nåle der, inden ballongerne eksploderer. Forstår du den? Jeg har mine patterne jo. Jeg kan sgu godt lide det med helbred. Men har du ikke også noget med nogle små hundevalpe? Ja, eller hvad med noget med landsholdet eller store test af fladskærmene, hva'? Kan det ikke være noget? Jeg tror, at vi havde fladskærm i torsdags og i tirsdags og forrige søndag, så der... Og vi kan heller ikke have det hele på forsiden på samme tid, jo. Nej, ved du hvad, jeg tror, du taler for hurtigt nu. Nu skal du lige komme med mig. Jeg har en rigtig, rigtig god idé her, jeg tror. Okay. Vi ses i to. Hej. Okay? Ja. Helbred, nuttede dyr, ja. Motion eller fodbold, ikke? Og noget elektronik. Ja. Det vil de have. Jeg har den. Lige der. Rommedag sparker kraften ud af hundevalp. Se det på Danmarks billigste fladskærm! Ah! Det er genialt! Det er genialt! Åh, for helvede, det er dejlige skærm!